Jeg driver et malerfirma, sådan helt oprindeligt, men vi er mere og mere gået over til at blive et salgs- og styringsorgan. Så vi arbejder meget business to business og prøver at forfine den del af branchen, hvor det er, at styring af pladser og kvalitetssikring og i det hele taget sørge for, at tingene bliver lavet ordentligt, og kunderne får det, de skal have. Så oprindeligt set er vi et malerfirma, og vi bevæger os mere og mere over i et styringsselskab. Det er jo essentielt at kunne få nogle ordentlige og kvalificerede medarbejdere. Det bærer sig både på vores malerdel, men i særdeleshed også på dem, vi har til at sikre, at vi får lavet vores arbejde ordentligt. Men malere, det er en svær branche efterhånden at få medarbejdere i, der bliver uddannet færre og færre. Så det vil sige, at der er meget udenlandsk arbejdskraft, det er der ikke noget galt i, men det stiller nogle udfordringer i forhold til kommunikation. På den styrende del, der er vores område heroppe heller ikke sådan overbefolket med medarbejdere sådan i den klasse, som vi gerne vil have. Det er super vigtigt. Altså, vi har altid minimum 2 lærlinge. Det har vi, fordi vi har et ansvar for at sørge for, at der er arbejdskraft også senere. Samtidig så er vi også 100% sikre på, at det slet ikke er nok. Så vi skal også omstille os netop til det her med at sørge for at uddanne udenlandske medarbejdere til at kunne præstere det, vi gerne vil have. Og på den ledende del i virksomheden, der bruger vi også rigtig mange ressourcer på at uddanne, coache, dem der skal stå for den del af arbejdet. Så vi bruger mange kræfter på at uddanne på alle mulige niveauer. Og vi prøver også at se uddannelse med lidt nye øjne, fordi vi faktisk mener, at vi bliver nødt til at uddanne på nogen, som ikke nødvendigvis er ansat hos os, men som samarbejder med os. Det er jo altid vigtigt at højne niveauet. Altså, det er jo altid vigtigt, at der er mulighed for at blive klogere, og mulighed for at udvikle på de mennesker, der er omkring en, så man også selv kan udvikle sig. Så det er grundlæggende er det jo bare vigtigt hele tiden at prøve at søge ny viden og optimere. På nogle måder er jo rigtig gunstig, fordi der netop er nogen, der gerne vil noget nyt. Blandt håndværksvirksomheder, der er der lidt tradition for, at man gør det, som man plejer. Der kan jeg jo godt forestille mig, at det er svært at få sådan skovlen under den brede masse, men jeg tror så til gengæld, at dem, der går med på vognen, at de vil være i stand til at rykke sig i forhold til dem, der ikke gør.